som vi kørte med om vinteren. Og jeg synes, det var helt det var indbegrebet af frigørelse fra omverdenen, at man havde sit eget slædespand og kunne komme ud over vinterne og klare sig selv. Så det var jo lidt med det i baghovedet, jeg fik med Nick. Jeg har jo aldrig fået mere end én husky, fordi først så fandt jeg ud af, at jeg skulle bo i Danmark, og her er det rigtig fedt, synes jeg, at have 12 slæder. Der er nogen, der gør det, og det er rigtig fedt, men de offrer os alt deres tid på, og jeg har altid lavet til så mange slæder. Det snærede mig fuldstændig sammen, så der er sådan en grund til, at der skal være så meget sukker i, men der er så meget eddike også. Men jamen er fyldt af gulver, og det bliver på dig. Det må man lige få noget lidt at sige. Skud ud fra hoveddagen. Helt indendør. De her venner, de er bare suget af. Og jeg ved ikke, om det er det, jeg laver frø eller hvad. Men kålfrø, det er ikke noget, jeg har tænkt med. Jeg eksperimenterer med, det skal jeg forsøge at være lidt kompliceret. Men nu er der så her fordi det er aldrig bestemt. Så den her, den kan få lov til at stå her. Ja, så. Jo. Den lille fin. Sådan der, så kan jeg selskab. Se hvad det vil. Men det er jo ikke sikkert, at der er mere fuld i den. Sådan der. Nu er gederne er blevet flere. Mere plads. Det har været planen hele tiden. Men det her med at lave indhegning er ikke noget så stærkt, som jeg gerne ville. Fordi jeg besluttede mig for, at indhegning. Fordi alle siger, at det er svært at holde geder. Og så skal det dele mig også i orden lige fra starten af. Hvor han også fik. Shit.